Incendiary out. Hvor han er væk. Har vi en effekt på? Jeg elsker effekterne. De er mega lækre at se på. Havde vi ikke bomben, eller? Jo, lige der. What the fuck er det, han laver? Hej. Jeg tror, der er en midt. Ikke længere. Korten, den ser sådan rimelig klar ud. Han blev altså lige rød. Nice. Nice. Der er en lower tunnels. Jeg kan ikke se noget. En up shot. Fuldt ved, hvis jeg dræbte ham der. Jeg har bomben. Hvad fanden skete der her?